så er de blevet fanget i filmen. De er blevet fanget i en fryser. De har været inde hos nogle gangster. De skal finde ud af, hvem der har myrdet den der sundhedsinspektør. Så det så de ude og interviewe, afhøre alle mulige mærkelige, underlige typer, ligesom den der tossede kok der. Nu er det nogle gangster, og det gik forkert. Hun gav sig for som en pandekagesælger. Så blev de opdaget og smidt ind i en sådan en fryserum. Nu er klokken 10:05. Det er sådan ved at være mørkt. Lad os lige uploade den her. Men de her Netflix videoer, det er jo ikke kun om ja, selvfølgelig om jeg ligger til Netflix, men det er også om det er bare sådan en lille video her fra lørdag aften. Ja. Men det er meningen, det bare skal være sådan nogle små korte videoer. Det skal ikke være sådan nogle kæmpe videoer på 10 minutter. Så det er jo lørdag lidt mørkt nu. Ja, om 10 minutter på tæerne så. Jeg vil se, at du er færdig, så vil jeg finde en serie bagefter, som måske er lidt længere. Vi kan simpelthen nå at stoppe videoen inden 2 minutter. Det er simpelthen ikke bare at lave i gamle dage.